Hvad så? Nu skal vi snakke om nogle ting. Nu er det ved at være faktisk lidt over en måned siden, at jeg sidst har lavet en video. Og det er jeg sådan set lidt ked af. Fordi at jeg har længe haft planer om, at jeg skulle lave nogle flere videoer. Men jeg har sådan set haft så meget andet at tænke på, fordi at mig og min ven Oliver link i beskrivelsen til ham. Men I vil selvfølgelig ellers se mig ikke. 2 hours later. Yes, vi har meget travlt med noget, der skal være færdigt her. I dag er optagelsen har været den 5. Den 5. maj. Og vi skal have noget klar her den 14. Noget som virkelig tager lang tid, og vi har brugt virkelig lang tid på at gøre klar. Så vi er ikke færdige endnu, så derfor har vi haft rigtig travlt med det. Og så har jeg sådan set også bare lavet en masse andet, lavet nogle videoer med ham, nogle FIFA-videoer, som også kommer op på min channel nu. Det var faktisk en af de andre ting, jeg skulle sige, at jeg begynder at lave noget FIFA også, til hvis der er nogen, der godt kan lide FIFA 14 og 15 og sådan noget, så kommer det op på channelen snart. De første videoer er optaget, skal bare redigeres. Og hvad var det med, jeg vil sige? Nå jo. Og så tænkte jeg jo her sidst. Jeg har jo egentlig fået ret mange venneranmodninger på den der, fordi jeg siger, hvad jeg hedder på Facebook. Så jeg har fået 7-8 anmodninger på Facebook fra personer, som har set mine videoer. Altså venneranmodninger. Og så kom jeg ind og kiggede på videoen her. Den har fucking 174 visninger. Hvilket jo ikke er en skid. Men altså jo, det er okay meget i forhold til, at jeg næsten ikke har annonceret den. Den bare har ligget på, jeg tror ikke engang, jeg har delt den på Facebook. Nej, jeg har skrevet, at nu har jeg lavet min channel, men jeg har ikke skrevet, at jeg har lagt en video op eller noget. Så det er bare folk, der har fundet den på YouTube. Normalt har jeg delt det på YouTube eller på Facebook og sådan noget. Men det har jeg ikke gjort den her gang, så det er jer folkens derude, der selv har været inde ude at finde det. Hvilket er ret fedt, og det gør jo ligesom, at jeg bliver lidt mere stolt af det. Det er ikke bare ens venner, der går ind og ser det, men faktisk også nogen, man ikke kender. Og så skal jeg sige, hvis I gerne vil høre mere til mig og Oliver, min gode ven, så skal I gå ind på Facebook og søge Mads og Oliver. På Facebook, fordi vi har vores egen musikblog, derinde, hvor vi uploader noget musik og sådan noget. Lige nu har vi pt. 145, synes godt om. 145 synes godt om. Hvilket er okay, men altså, det er godt blive bedre. Og det er faktisk det, vi er i gang med at øve, det noget musik, som skal være klar den 14. Ikke til jer derude, til et kæmpe fest, vi skal holde ud. Yes, så var det jeg ville sige egentlig, det tror jeg det var. Så sorry, der ikke har været nogen videoer på sidste. Det skal nok komme nu. Jeg har optaget 2 FIFA-videoer. Optaget et comedy show, som kommer snart. Og så denne her video. Har jeg ikke optaget med? Jo, og så har jeg også optaget en ny serie, der kommer snart. Altså det første afsnit af en ny serie, der hedder Gamle Spil. Hvor jeg spiller nogle af de ældre spil, jeg faktisk spillede, da jeg var lidt mindre. Da jeg var lille put. Hvilket jeg også stadig er. Men så I må have det rigtig godt, til vi ses igen. Og så ses vi bare snart igen. Så I må have det rigtig godt. Vi ses. Bye.